Hej alle sammen. I dag skal vi lave noget Let's Play Minecraft, og jeg har valgt at filme i 5 minutter, fordi det synes jeg, der passer godt til afsnittene. Men lad os komme i gang. Så kør den intro for satan. Let's play. Og det skal være survival, fordi det er det bedste. Jeg får til at lave let's play. Men lad os gå i gang. Jeg har tænkt mig at tale lidt om min kanal og hvad der kommer til at foregå. Jeg vil til at spille nogle spil, eller I kan skrive, hvad jeg skal spille, komme med nogle forslag til spil, og så videre, men noget lag. Men det er nok allermest vil spille, det er nok Minecraft og CS, og så også lidt LOL. Men når jeg engang kommer til at lave en blog, så kan I skrive Ask Me i bunden. Så laver jeg nemlig en Ask Me, hvis der er nogen, af jer, der kunne tænke det. Ja, men egentlig så er det ikke rigtig så meget, men det er nok lidt kedeligt her i starten, fordi at der ikke rigtig kommer til at ske så meget. Men jeg prøver lige at finde nogle små materialer, sådan noget, og så ser vi, hvordan det går. Ikke? Ja da, lad os gøre det. Lige nu prøver jeg egentlig bare at lede efter lidt træ og sådan noget, men ja. Det kan måske godt være, at det larmer lidt, men så sagde jeg så Mia, så kan jeg vel godt klare det, kan jeg ikke. Da, det kan jeg vel nok. Men ja. Jeg tror ikke, jeg vil starte med at lave sådan et stort hus og sådan noget, og I skal nok også regne med, at der kommer flere Let's Plays og sådan noget. Men ja, lad os nu se, hvordan den her bliver. Jeg har snakket med min ven Firework, om han vil være med i en af mine videoer. Og det har han så sagt ja til, så han skal lige have købt Minecraft først. Min ven Kasper Kemmel, han har lovet at join i episode 3, 4-5 styks og sådan noget, og så ser vi, hvordan det kommer til at gå. Så kan det være, at han også kan være med i resten. Og I kan sagtens komme med comments til, hvordan det går og sådan noget, men alle comments, som jeg synes, der er altså sådan som hvor er du dårlig og sådan noget, de bliver slettet lige med det samme. Fordi det synes jeg ikke, det kan jeg ikke lide. Men ja. Jeg tror, jeg vil starte med at gå ned i jorden og lede efter lidt. Jeg tror sgu, jeg starter med at lave et hus. En lille house. Lad os så hugge noget træ. Ja, det er det, vi skal, ikke? Jo da. Jo. Men som sagt, altså, hvis vi have, at jeg spiller Minecraft og sådan noget, så, altså, det kan jeg sagtens få lavet, sådan, on deres wow. Det tror jeg, der er mange af jer, der gør, jeg synes godt om, og sådan noget, så det vil jeg gerne prøve at ud i, og prøve at spille lidt med. Men, en gang, når jeg lige får lært at sætte facecam til og sådan noget, så hvis det sådan, der lige kommer, hvor jeg kommer til at se lidt dum ud og sådan noget, så vil jeg prøve at få sat det til. Men det tror jeg ikke, der kommer til at være i den her episode lige nu, men tja. Men vi får sådan til at se, hvordan det går og sådan noget, men ja. Der er en lille kår. Med. Der er en lille kår. Goddag med dig, her kår. Goddag.
du noget her økse, hvad? Hvad er det? Ja, det er det der. Jesus. Og jeg skal lige over lige se efter, om jeg har fået sådan zombier til, for det ville være kedeligt, hvis der ikke var. Der... Nå, shit. Jeg var sgu inde i tændingen. Så. Men det var i hvert fald alt, hvad der var lige for den her episode. Håber I kunne lide det. Og husk at like og subscribe og hvad jeg nu ved. Men ha' det godt. Vi ses.